Se, det her ProView-system, det kommer jeg jo tilfældigvis forbi Anita med, fordi at det er et system, der er udviklet til at hjælpe folk, der på en eller anden måde arbejder med klienter. Det var primært udviklet til nogen i fitnessbranchen. Så fik vi brugere i coachingbranchen, altså dem, der sådan bare snakker med folk uden at træne dem. Og så begyndte vi at række ud til forskellige andre faggrupper, og der havde jeg så en sælger, der tilfældigvis fandt Anita og kontaktede hende for at høre, om det kunne være noget for Herbalife-brugere. Og det har det så vist sig, at det kunne det i hvert fald for Anitas vedkommende, og det er så derfor, vi sidder her. Fordi Anita, en ting er, at hun er blevet glad for det, den anden ting er, at hun jo så har tvunget mig til at lave alt muligt Herbalife-relateret i systemet, også for at det var bedre for hende. Og det har vi jo så gjort, og så er jeg jo bare interesseret i, om der er andre end Anita, der måske kan se fidusen i det. Sådan helt lavpraktisk, så består det af, at I som coaches, I skal logge ind her, hvor jeg logger ind nu, altså på computeren og arbejde med noget, og så kommunikerer I med jeres kunder, klienter i den anden ende, som downloader en app. Så alt, hvad I sender af beskeder, filer, træningsprogrammer, opskrifter osv., det sender I herindfra, og så modtager jeres klienter det i appen. I skal se det lidt som om, at jeg ved nemlig, at der er nogen, der bruger noget bookingsystem, fortalte Anita, der er en del, så tager de en software til at hjælpe sig med sit bookingsystem. Så det her er bare en anden software til at hjælpe med klienthåndtering. Den kan også booking, måske ikke lige så meget som verdens vildeste bookingsystem, det kan være, at vi kan få den til det. Så kan den bare så meget mere ud over det også. Så nu logger jeg ind her. Og det første, I ser, det er egentlig bare sådan en start-dashboard, hvor I har lidt et overblik. Heroppe i venstre hjørne, der vil stå for eksempel, hvis der var en af jeres klienter, der skrev en besked til jer, og så I ikke kan læse den, så vil det bare stå deroppe som en ulæst besked, og så, så kan I læse den deroppe. Laver lige sådan en her. Jeg skrev lige en besked, så den står der. Så nu har jeg lige sendt en besked til mig selv. Så jeg skrev en besked herinde fra appen som klient til jer som træner. Og så står den her, at jeg den 3.10. har skrevet en besked til dig, og den har jeg ikke læst endnu. Ulæste skemaer, det handler om, at hvis I har sendt et spørgeskema eller en statusopdatering til jeres klienter, de ikke har svaret, eller I ikke har læst, de har svaret på den, I har ikke læst den, så står den der. Og udløbende forløb, det er igen nogle ting, I tildeler til klienterne, som er ved at udløbe, så I bliver opmærksom på det. Påmindelser, det hvis I stadigvæk er generationen med gule post-its, det er jeg stadigvæk, bortset fra mine, de er lyserøde. Men man kan jo bruge den her ind. Ja, der kan du bare se, Elin. Der kan I bruge den her ind i stedet for. Her kan I lave nogle påmindelser til jer selv. Når I så har lavet dem, så vinger I den bare af, og så er opgaven slettet. Jeg skal nok vise jer, hvordan I gør det. Herinde der har I klienternes fødselsdage, der er vi lige ved at lave således, at den, hvis nu de fylder år i dag, så bliver den lige markeret med grønt, så den er lidt tydeligere, at i dag har du faktisk en fødselsdag, så du lige kan kommunikere ud til klienterne. Så har vi noget hernede, der er klienternes aktivitet. Det handler i al sin enkelhed om, at heroppe under indstillinger, der kan I sætte et interval og sige, jamen beskeder, hvis I ikke har hørt fra klienten i 10 dage på en besked, eller klienten ikke har gennemført en træning i 6 dage, eller svaret på sit målsætninger i 7 dage, så kan I gemme de her indstillinger, og så bliver de røde hernede. Det vil sige, så får I lige sådan en rød markering. Hey, nu er der faktisk gået lang tid siden den her klient, jeg har snakket med vedkommende, eller de har været nede at træne. Så kan jeg lige tage fat i dem og spørge, hvad der sker. Så det er sådan for overblikket over deres aktiviteter. Igen, det her det er et dashboard, det er sådan noget, I kigger lidt hurtigt på, når I kommer ind, om der lige er noget. Ellers så er det herude til venstre, I arbejder, og så ind på den enkelte klient. I skal lige vide, at op til højre, det er nogle settings for jeres system, som man ikke rigtig, altså dem bruger I måske i starten, eller det er ikke sådan, at I bruger i det daglige. Altså I kan se jeres profil, så der kan I jo sådan rette jeres telefonnummer og mail og sådan nogle ting, hvis I skal gøre det. I kan også Ja. Nu sagde Anita, at jeg er IT-idiot, var jeg lige ved at sige. Altså så glemt tror jeg ikke, hun sagde det. Jeg skulle lige sende besked til Anita, og nu er I simpelthen forsvundet. Jeg kan simpelthen ikke se jer nogen steder nu.
Hvor filen er I henne? Øh, altså Anita, det du kan gøre, det er, altså du skulle gerne være en af de der topfaner, og op på Der øverst var op. I. Sådan. Jeg skulle lige finde ud af, hvordan... Det er fordi, jeg kender det her meeting. Så Det var nu godt. er der... Og så udtaler vi os ikke om noget af det andet, hvad du sagde. Det, Jeg står gerne ved det. Men jeg vil sige, jeg kan simpelthen ikke se, hvad der står på skærmen. Ikke? Altså, det er font nummer 2 eller sådan noget. ja, Prøv at høre, Elin har lige sendt et billede, og der sidder vi sådan ved siden af hinanden, 2 og 2. Og her hos mig, der er I under hinanden. Er der et eller andet, man kan trykke på? Jeg kender ikke Teams. Sådan at hun får også ud i siden. Kan du se Tove? Ja, jeg kan godt se. Nå, okay. Altså, det er fuldstændig fadet ud hos mig. Jeg kan lige læse, der står indstil dine begreber i Probio. Det er det eneste, jeg kan læse. er det rigtigt? Ja. Hvordan i alverden får man det væk? Sidder lige og tænker på... Altså, det må jo være nogle af alle de her knapper her. Kan man se chatten også, eller noget? Du kunne se de her 4 billeder også. Altså, jeg har de der 12, 20, hvad hedder det, NKN, et eller andet nede i bunden, og så en masse ikoner. Hvad er det? Sluk mikrofon, klubkamera. Ja, dem nede i bunden, de skal være der. Ja. Ikonen nok flere valgmuligheder. Skift layout. Hvad sker der, hvis man laver fuld skærm? Nu laver fuld skærm. Den ligger under flere af de der 3 prikker og flere valgmuligheder der. Så bliver mit i hvert fald større. Ja. 3 prikker ved siden af hånden og ved siden af den røde. Ja. Så op der står fuld skærm. Sådan, det hjalp en lille smule. Det var godt. At det her op, det er sådan noget med, hvis I vil give et andet navn, altså at hvis om I er et firma eller en organisation, så det er ikke så vigtigt. Det er sådan nogle settings, jamen skal det hedde en afdeling eller et center, eller er I en coach, eller er I en træner, så kan man ændre navnene på det, sådan ligesom at tilpasse den forretning, man nu driver. Så det der er relevant heroppe, det er, at hvis I vil bruge vores system til at generere fakturer, så kan I gå ind under fakturaindstillinger. Så kan I skrive jeres registrerings- og kontonummer, hvor I vil modtage betaling på, eller jeres MobilePay-nummer. Så kan I skrive, hvad betalingsfristen er, sådan et antal dage, og hvad nummer den første faktura, I sender ud igennem systemet, skal have, og hvad jeres rykkergebyr er, og så gemmer I dem. Så de oplysninger bliver automatisk trukket ind på vores fakturer herinde. Så det kan være relevant. Vi bruger også tags i vores system til at sortere alt muligt, så heroppe har I sådan et overblik over tags på hver enkelt kategori, altså klienter, filer, muskelgrupper og skemaer osv. osv. Der har vi lavet nogle tags her til venstre, I kan se, der står Proprio tags her, og så kan I lave jeres egne tags her, bare skrive tag og gem det. Og det skal I bruge til at sortere med. Så det er fint at gøre det heroppe på overblikssiden, men I kan også bare gøre det ude på de her sider i venstre menuen, hvor jeg arbejder med. Så igen, det er overblik heroppe i højre menuen. Hvis I får brug for at bruge bookingsystem og synkronisere med en privat kalender, så kan I synkronisere her. Nu har jeg gjort det, så nu skal jeg jo så stoppe en synkronisering, men der er sådan nogle steps, man skal igennem. Og så snakker den sammen med jeres privat kalender, så man ikke kan booke ind, hvis den er optaget. Så det er højre menuen. Så det der så er i det, det er, at når I har en aktiv klient, så ligger de jo her. Hvis nu I inviterer en klient, som ikke har accepteret jer endnu, så ligger de her under afventer, og hvis I afslutter en klient, så ligger de her. Så kan I jo så enten invitere dem igen, eller slette dem permanent, hvis de ikke er hos jer længere. En aktiv klient, altså en I er i dialog med hele tiden, har så sin egen side. Herinde, klik på klientens navn, så kommer I ind på sådan et dashboard her for den enkelte klient, hvor I kan se, hvad foregår der med den klient her. Der kan I for eksempel lige skrive lidt noter, hvordan det går, og så kan I skrive opret ny note heroppe i højre hjørne, og så skrive, at det var en god dag, og skrive noget tekst her, upload en fil, hvis I har lyst, og så gemme den. Så ligger det ude under de noter her, så I ikke glemmer, hvad I har gang i, og hvad I har af aftaler med klienten. Det kunne også være, at hvis I kører et forløb, der er mange af jer, der kan forstå, der kører det her med, at de gerne vil tabe sig, så kan I kigge ind under målsætninger. De målsætninger, jeg har her, dem har jeg tildelt til en klient, og sådan helt lavpraktisk, så ligger de jo så inde i appen her.
allerøverst op, så kan jeg se, hvordan er progressionen i mit vægttab, og hvordan går det med den her, der hedder målsætning, der hedder mere energi. Og så hver gang jeg indtaster en måling, altså en status, så opdaterer det herinde, så I kan følge med i det. Hvis I så vil se mere omkring det her vægttab, så klikker I på det her. Og så kan I se, jamen der var alle målinger simpelthen, og det her det er status, og her står hver enkelt måling, og hvem der har foretaget den, og hvis der er en lille note på, om det var en god uge, kan I så se der hvor. I kan faktisk også indtaste noten her, eller vægten fra klienten, hvis, hvis I nogle gange er sammen med dem, og så kan I bare taste ind for dem. Så sådan fungerer sådan noget, der hedder målsætninger. Dem kan I sætte på et forløb, og der har vi rigtig mange forskellige at vælge imellem. Vi kan bare tildele en ny målsætning her og sige, jamen hvis nu det er vægttab, den er jo aktiv ved mig, så nu viser jeg lige vægtøgning, men det er jo det samme, bare modsat. Så nu leger vi det vægttab, så vil man sige, at jeg vejer 100, og jeg vil gerne veje 80 kilo. Det er det. Så kan I vælge at aktivere, at I vil have en start- og en slutdato. Så startdatoen, det er måske i dag, og slutdatoen, så er det om 3 uger, så har vi lidt travlt. Men så sætter man en periode på forløbet. Og så kan I vælge hernede at aktivere push-notifikationer og sige, jamen hver uge om fredagen klokken 9, der får de simpelthen lige en push-notifikation i appen. Husk lige at udfylde din målsætning til din træner eller til din coach. Så kan man køre det. Man kan også, herinde kan man for eksempel se de her statusopdateringer, som de svarer på. Her kan man se de seneste besvarelser. Der er noget, der hedder et skema med alle funktioner. Det vil jeg godt lige se, hvad de svarede. Dem bygger man selv, de her skemaer, så der kan man spørge om hvad som helst. Nu har jeg så spurgt om vægten herinde også, om taljemål, og hvordan er dit humør, og drikker du 2 liter vand om dagen, og hvordan har ugen været, den har været god, man kan modtage billeder. Dem kan jeg så sidde og sammenligne med det samme skema fra en anden dato, så jeg vælger et andet skema her, og så siger jeg, okay, fra den her dato til den her dato, det tidsspænd her, der er der en udvikling på 2 kilo her, fra 95 til 97, og 94 til 95, humør er noget bedre, og så videre, og så videre. Så man kan sidde og sammenligne fremgangen på den enkelte klient. Og det er I med på, at det alt sammen foregår ind under en aktiv klient. Der er meget mere, man kan herinde. Der er spørgeskemaer, der er bookinger. Der kan man kan jo lige tilpasse sit eget dashboard her. Jeg kan se, at jeg har fjernet nogle elementer her, så dem får jeg ikke vist. Men Anissa fik mig til ind under fedtmålinger og lave noget, der hedder Tanita-måling, som man så kan gå ind og taste her. Altså hvad er deres vægt, hvad er deres kropsvæske, kropsfedt, og så kan I taste de her tal ind, og så får I noget, der minder om det her. Bare tilpasset jeres Tanita-måler, så I kan følge udviklingen i det. Ydelser og pakker, der kan I se, hvad I har solgt til dem, hvad de har købt af ydelser, hvad de har til gode, efter I har booket det ind. På kostdelen kan I se, hvad har I tildelt af opskrifter og kostplaner, hvis I også tildeler det, så kan I fjerne en tildeling igen, så ligger det ikke inde i appen længere, hvis I fjerner det. Så det er sådan en måde at håndtere den enkelte klient på, og det kan godt, der er mange muligheder herinde, men det giver virkelig overblikket over den enkelte klient. Anissa, du havde hånden op. Det var bare lige, fordi du var ved at sige det der med vægten, så synes jeg bare lige, vi skulle have Tanita og centimetermålene med, som du har lavet om. Men det tog du selv, inden jeg nåede at sige noget. Yes. Så. Og Anissa har faktisk også overtalt mig til, at jeg skal lave sådan en her til jer. En loyalitetsbonuspoint tæller, eller hvad man skal kalde den. Hvor I kan gå ind og sætte en dato, og så et eller andet beløb, som I så kan registrere som enten et køb, altså hvor de så får nogle plusser på kontoen, eller noget, hvor de køber noget, eller I sælger noget til dem, og det så trækker fra, så det enten er plus 2 eller minus 2 point, og så sådan en aktuel status for deres bonuspoint heroppe. Det er noget, vi sætter i gang senest næste uge, sætter vi det i gang. Anissa, selv tak. Det er så godt. Ja, men det kommer så også til at lægge ind på klientdashboardet for den enkelte klient, for det er jo selvfølgelig kun for den enkelte klient, det vedrører, at man håndterer det på den måde.
Inde på vores beskeder har I jo så et beskedssystem her, så det sådan her ser en chat ud med mig som testkunde i appen, så jeg kan jo så skrive en besked her, og så kan jeg sende den. Jeg kan trykke nogle emojis op, hvis jeg vil det. Jeg kan optage en video af mig selv, altså hvis jeg vil sende en videohilsen, så kan jeg starte den der og sende lidt motivation på video, hvis det går lidt trægt. Det kan også bare være en lydfil, hvis ikke man gider se på sig selv, så kan man bare optage det. Det går ikke på det i morgen. Det var mig, der tvang til at indføre det. Jeg var simpelthen for gammel til det andet, så jeg tvang de der lydfiler igennem. Og man kan også bare vedhæfte en eller anden almindelig fil, man nu har, og så, som nu ligger den her i beskedstråden. Beskeder kan I også gøre således her, at I kan lave en gruppesamtale, så hvis I har et hold eller en gruppe, eller hvad I kalder det, så vinger I bare de her klienter af og trykker opret samtale her. Nu gider jeg simpelthen ikke have flere grupper, så jeg lader lige være. Men så ser en gruppesamtale så sådan her ud med personerne. Og der kan I så smide en person ud, hvis I ikke vil have vedkommende derinde længere. Og I kan faktisk også navngive gruppen til tirsdagsholdet, eller hvad pokker sådan en gruppe nu kunne hedde. Så det er til at holde styr på. Så det er den ene mulighed. Den anden mulighed er, at I kan lave sådan, der hedder send til flere. Og der er forskellen, at den besked, I skriver I send til flere, det er den samme besked til de personer, I nu vælger herude til venstre. Men så modtager de den sådan hver for sig, og ikke i en gruppe. Så hvis I er syge, eller et eller andet, der ikke møder op til noget, så lige se i kalenderen, hvem skulle jeg snakke med, så bare skrive, hej, jeg er blevet syg, jeg kommer ikke i dag. Marker hvem der skal have den, og så er det det. Så det behøver ikke komme ud som gruppe nødvendigvis. Giver det mening? Ja. Allan, kan man lave det i forhold til tags også? Eller er det det, der kommer? Man kan ikke nu, men hvis det er et ønske, så kan vi jo kigge på det. Nu har jeg jo lavet det her, fordi fruen ønskede det. Jamen, det så gør jeg jo, hvad du siger. Ja, men det var bare, jeg tænkte det der med, hvis man nu har for eksempel alle, der har deltaget på 7 Day, lige skal have en besked, eller alle dem, der har været til, det ved jeg ikke, koncert i, jeg ved det ikke, et eller andet tag, hvor man så lige har brug for at få fat i dem, så man ikke skal sidde og klikke dem af. Prøv, det anerkender jeg fuldt ud, Anita. Det giver god mening, og det skal vi bare have lavet. Så det noterer jeg, at vi skal lave med tags på det der også. Og det kan I se her, Tove og Elin, det her med grund til, at vores klienter har nogle tags her, det er jo for, at når jeg skal finde nogen, så kan jeg søge dem, der har det her tag, det hedder bootcamp, så navigerer jeg sådan lidt ind til det. Og det gør jo så, at hvis jeg for eksempel har en opskrift her, som jeg gerne vil tildele til nogle klienter, så trykker jeg tildele klienter, og så kan jeg så vælge ud fra det her, bootcamp, det er dem her, der har, og det er det, Anita mener, at dem, der har et tag, 7 Day Challenge, eller hvad du nu sagde, så trykker du bare på det tag, så kommer de klienter frem, trykker du vælg alle, og så er det dem, der modtager den opskrift her, eller den besked, som jeg laver op ved, hvis jeg får integreret det samme heroppe. Ja. Så alt, hvad I bygger herude til venstre, og skal tildele til klienter, så ser det sådan her ud. Og så er det jo så, at I kan gøre det nemt for jer selv, hvis I deler dem ind i tags, for så kan I nemt tildele, hvis I har en gruppe, og de ellers har det samme tag, så tager det 2 klik, så har I tildelt et eller andet til dem alle sammen. Giver det mening? Absolut. Det er godt. Du siger du det ikke bare, Elin, vel? Altså, nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg synes, det virker til, at der er ekstremt mange muligheder derinde. Ikke? Og prøv at høre her, og det er der også, og det er jo super smart, når man kan finde ud af det. Og indtil man kan finde ud af det, så er det super bøvlet. Sådan er det med fleksible systemer jo. Men det ligner hinanden det hele, og når først man har leget lidt med det, jeg puttede mig selv ind som kunde med en mail, jeg ikke bruger, simpelthen bare for at prøve det af. Og det kommer helt vildt hurtigt, fordi det er det samme, man gør. Og det er det samme, man bruger, synes jeg, i vores forretning. Logikken er den samme, der sådan er tænkt igennem i hvert fald, ikke? Jo. Her får I lige en hurtig gennemgang. De her påmindelser, de sådan tager lidt udgangspunkt om, hvordan man gør på telefoner nu om dagen. Tænk på det som noget til jer selv. Opret en påmindelse. Jeg skal huske et eller andet at ringe til et eller andet tidspunkt. Så skriver I datoen for, hvornår jeg skal huske det, og hvis der skal et tidspunkt på, så kan I også gøre det. Hvis det er en gentagen påmindelse, hvis det er noget, I skal huske hver fredag, så kan I aktivere den der og sige, jamen, det skal jeg gøre en gang om ugen, det her på fredag. Så kommer den op der fredag kl. 12. Og det gør den lige så mange gange, I synes, eller
hvis I vælger en eller anden slutdato her. Så kører den der ind til. Giver det mening? Ja. Ja. Skal I se her. Skemaer. Det er genialt, fordi der kan I bygge spørgeskemaer og statusopdateringer til jeres kunder og spørge om lige præcis det, der giver mening for jeres forretning og de forløb, I kører. Og I skal bare bygge dem en gang. Så er de jo gemt, og så skal I bare tildele det samme til nye klienter. Så hvis nu I vil bygge et statusopdatering til vægttab, så kunne man jo gøre det her. Så vælger man kategorien statusopdatering. Forskellen på statusopdatering og spørgeskema, udover at når I har en statusopdatering, så kan I aktivere den her. Det kan I ikke på et spørgeskema. Det er fordi, at et spørgeskema bygger I, så tildeler I det til en klient, så ligger det inde i appen her under, jeg ved ikke om I kan se det, der står til besvarelse heroppe på grøn knap. Så kan jeg åbne spørgeskemaet her ved at klikke på det. Så ligger spørgsmålene der, og så kan jeg sende svarene ind til jer, så I kan aflæse dem. Når jeg så har besvaret dem, så ligger de under den ved siden af, der er grønt nu, som hedder besvaret. Så det her det er alle mine besvarede spørgeskemaer, som I kan læse svarene på inde i appen, og jeg kan selvfølgelig også eller inde på computeren, og jeg kan også som kunde læse dem her i appen. Men det er det, der ligger et til besvarelse, når det er besvaret af klienten, så flytter det sig over under besvaret, og så er det væk derfra. Modsat statusopdateringer. Det ligger til besvarelse, fuldstændig magen til. Men når det er besvaret, så tager det en kopi af statusopdateringen og ligger derinde under besvaret, og så ligger det stadigvæk til besvarelse. Det vil sige, at en statusopdatering er noget, som klienten kan svare på alle de gange, I har lyst. De samme spørgsmål. Typisk det der med at svare en gang om ugen eller hver 14. dag, hvordan går det, hvad vejer du, hvad er dine taljemål. Det man nu vil vide, hvis man laver et vægttabsforløb. Giver det mening? Ja. Når I så skal bygge det, så har I så valgt, om det er en statusopdatering, den skal de svare på en gang om ugen, og de skal melde ind om fredagen, og det smider vi lige en push-notifikation på kl. 8. Beskrivelsen her, hver gang I bygger noget, den er til jer selv, info, så I kan finde det ude på dashboardet. I behøver ikke at udfylde noget. Og her er det jo så, I kan sætte et tag på. Det kunne måske være smart at kalde den vægttab, for eksempel. Så går I ind og bygger det. Og det kan se mere kompliceret ud, end det er, men egentlig skal I bare forstå, hvad hvert element gør, for I tilføjer et element ved at trykke på plusset. Så har I tilføjet noget fed skrift her. Og det kunne være, at det var, jeg vil gerne have nogle mål på dig. Fordi så nedenunder, så kunne I så skrive, så vil vi godt have et talinput, som er din talje. Og den vil vi gerne have, der skal vi lige vælge en enhed, den vil vi gerne have i centimeter. Så vil vi godt have en mere, et talinput mere, det må gerne være din lår. Den vil vi også gerne have i centimeter. Så kan I bare bygge på. Så kan I jo så vælge, om I vil spørge om deres vægt her også i kilo. Så kan I spørge om vægt i kilo. Men det kan også være, at I har den som en målsætning. Altså forstår I fleksibiliteten i det her? I vælger sådan lidt selv, om man bruger det ene eller det andet sted, eller begge steder. Det kan I jo bare gøre jo. Og så kan det være, at du godt lige vil vide, hvor mange dage har du trænet. Og så vælger man bare dage hernede. Så vil I gerne lige vide, hvordan er dit energiniveau. Og det er så sådan en 0 til 10. Og der kan vi lige lave en mere, for vi skal godt lige vide, hvor høj er din motivation. Og så i stedet for at der står 0 til 10, så vil I godt lige overskrive det, så kan I skrive lav og høj i stedet for. Så kan I stille ja-nej spørgsmål. Så er vi her. Har du fulgt din kostplan? Og så svarer de ja eller nej, og hvis de svarer nej, så kan I så lave sådan et, hvad gik galt? Så kommer der en opfølgende spørgsmål til dem. Hvis I vil se nogle statusbilleder frem, så trykker I upload billeder her, så kunne I skrive statusbilleder. Og så vil I gerne se et billede forfra, og så tilføjer I lige et ekstra, for I vil også gerne se et bagfra. Så er der en, der hedder flere valgmuligheder. Det er sådan en, det kan være, hvad er din erfaring? Og så sige, jamen den er, jeg har ingen. Eller jeg kan tilføje en, der hedder lidt, og tilføje en, der hedder meget. Skal I se, om jeg er igennem dem?
Der er sådan her, der hedder fritekst svarmulighed. Den kom der. Der skal I bare stille et spørgsmål. Og så kan de svare med tekst. Så er der en her, der hedder et sektionsskifte. Det er bare lige for at sætte en streg, der inden den kommer der. Det kunne være, man har lyst til at sætte sådan en heroppe. Efter de der tal-input, så kunne man sætte den der. I kan altid flytte dem her med det der drag and drop, de der prikker. Og I kan også slette den igen på skraldespanden, når I bygger det. Og den her, altså det vil sige de 2 øverste fede skrift, og sådan her, der hedder tekstfelt her, det er almindelig skrift. Så det er noget, I sådan kan bruge, hvis I lige vil forklare lidt derinde, hvad det er, I mener med det, I skriver. Så nu sætter jeg lige den her herop, for at I lige kan sammenligne. Hvis I trykker på det her preview her, så kan I se så nogenlunde, hvordan det ser ud i appen. Så det er sådan her, at en klient så vil modtage det her spørgeskema eller statusopdatering. Og det åbner de jo så bare inde i appen. Skema med alle funktioner. Og så ser det jo sådan her ud. Så jeg kan jo så se her. Jeg skal taste en vægt og taljemål, og jeg skal slide mit humør. Det kunne min fede finger ikke. Sådan, den trækker jeg bare hen, den der grønne en der. Og så skal jeg trykke ja, nej. Og så trykker jeg nej, så står der så hvorfor ikke, fordi det var sådan et opfølgende spørgsmål, der lige kom frem, fordi jeg valgte nej. Og her skal jeg så vælge, hvad for en af de der 3 jeg vælger. Og så er der nogle statusbilleder her. Det kan jeg så enten tage fra mine fotos, eller jeg kan tage det med kameraet og sende. Så på den måde her kan I så følge deres fremgang, og det er jo så det, I kan sammenligne, hvor I kunne vise dem ved siden af hinanden, som jeg viste deroppe under klient-dashboardet. Giver det mening? Ja. Så kan I uploade alverdens filer. Det handler bare om at uploade en fil, give den et navn, og så uploade den her, nogle tags som beskrivelse. Det kan jo være alt lige fra Herbalife-regler, hvis der er nogle regler, de skal vide, handelsbetingelser. Hvad for noget? Produktbrochuren, skin, link, ja. Til de kan læse noget om botanisk hudpleje, tøj, link, alt muligt. Ja, det kan bare ligge herinde det hele. Forslag til morgenmad, forslag til frokost, forslag til proteinholdig mellemmåltid osv. Det er i hvert fald det, jeg bruger den til. Ja. Men og så kan man jo også... Vi alle sammen, altså netop hvis vi skal gøre det nemt for medlemmerne, ikke, så skal vi jo have fælles materiale ind og lægge. Ja, der er noget GDPR-issue i det her, men hvis I giver accept til, at noget må deles, så kan vi jo gøre, altså hvis Anita giver mig accept til, at hendes opskrifter må deles, så kan vi sådan manuelt håndtere, når der kommer et nyt medlem på inde ved os, som jeg ved er en Herbalife coach. Det skal de jo skrive til mig, og så skal vi på en eller anden måde verificere det. Så kan jeg få mine udviklere til at kopiere det, som Anita har givet lov til at dele. Og så kan jeg lægge det ind i deres, lidt ligesom vi gjorde med dig, Elin. Du fik noget ind, gjorde du ikke nogle opskrifter og noget? Jo, ja, der er lidt, jeg kan se derinde. Ja. Men jeg kan for eksempel ikke se loyalitetsbonusprogrammet. Nej, det er fordi, det ikke er lavet endnu. Nå, okay. Det viste jeg, det her, som jeg viste her, det er en tegning af noget, det er fordi, loyalitetsbonusprogrammet hjalp vi Anita med at lave i Google Sheets, så der udregner det automatisk. Og så blev hun ved med at plage om, at hun godt ville have det helt ind i systemet. Og jeg magter ikke at høre på, at folk de plager, så hun fik bare fred, eller hun fik ret, og jeg fik fred. Så nu laver jeg det der, og det er klar om en uges tid, eller sådan noget, godt og vel en uge. Så er det der. Undskyld. Men selve loyalitetsbonusprogrammet ligger derinde, og det har Allan også lavet. Sådan at det er pænt med billederne og sådan noget, fordi det kunne vi ikke bare kopiere ind, så det har Allan simpelthen siddet og lavet helt fra det scratch. synes jeg også, du viste, ikke? Men jeg kan bare ikke se det derinde. Jeg synes, jeg har sendt det til dig, men jeg skal nok lige prøve at følge op på det. Ja. Hvis jeg har gjort det, så beklager jeg, men så skal jeg nok sende det. Ja, det må vi se, altså det skulle ligge ind under filer. Er det den der med produkterne, Anissa, vi snakker? Ja. Ja, den vil skulle ligge ind under filer, hvis vi har fået flyttet den rigtigt. Og det er jo bare sådan i... Skal lige prøve at se her. Nu er jeg lige over i noget andet system her. Skal jeg lige prøve at lede efter den. Bare lige så vi er enige om, at vi snakker om det samme her, så kan jeg lige finde den. Og det er jo fordi, at vi er jo simpelthen så hjælpsomme. Så jeg lavede sådan en her. Det er den her, ikke sandt? Jo, lige præcis. Ja, Yes. godt. Og den har jeg lovet at give med til dem, der vil bruge vores system. Så laver vi den for jer og skiber den med ud.
Ind under kost, det består af en masse fødevarer, vi har lagt op. Og dem kan man så sætte sammen til en opskrift. Så hvis jeg vil ind og bygge en opskrift, så kan jeg uploade et eller andet tilfældigt billede her. Jeg har lige en hættetrøje her. Og så kan jeg lige flytte rundt, gør den mindre, gør den større. Altså sådan jeg ligesom bestemmer, hvad vil jeg se af det her billede, og så trykker jeg igennem. Jeg gider simpelthen ikke lave flere opskrifter, så jeg gør det. Jeg kan give den et navn, Allans lasagne, og sige, om det er et aftenmåltid. Så kan jeg sige, hvor mange portioner laver jeg den her ret i. Det er så til 4 portioner, og så kan jeg så skrive hernede i fremgangsmåde, det kan hakken og løg, og brun og løg, og switchen og kød, osv. osv. Og så skal jeg fødevare i den. Og det vælger jeg så her. Så kan jeg gå ind og sige, at jeg skal lige have fundet noget oksekød. Det bliver lige kogt oksebryst og lever og nyre, og det er en god ret. I behøver ikke komme og spise den, men her har I jo så de ingredienser, der er, og så i forhold til de 4 portioner, så kan I jo så rette mængderne, og så retter kalorier, protein og alt det her, så retter det sig så, sammen med. Og så kan I trykke... Okay. Ja. Og det, der er mega smart ved det er, at når I skriver antal portioner, så når folk får den ud i appen, så kan de vælge at se på hele portionen, men de kan også se på én portion. Så det er meget nemt. Man skal ikke selv sidde og regne ud, kan jeg nu lave den her lasagne til familien, fordi hvor meget skal jeg egentlig have? Så regner den det simpelthen ud på portionsbasis. Okay, den regner ikke ud på 100 gram. Er det undskyld, Eliam, det hørte jeg ikke. Den regner ikke ud på 100 gram. Jo, det starter, altså det står per automatik som 100, sådan der. Okay. Det er det kommer ind som. Ja. Og så er der jo så nogle af dem, der har fået tildelt nogle enheder, hvis jeg lige prøver at finde en fødevare mere. En banan for eksempel. Det bliver altså en god ret, det her. Der kan man vælge, så man gå ind og sige lille, stor, mellem med et stykke, og jeg kan så se, at 100 styk, det er lige. Ja, det bliver 100 styk. Hold da op. Et stykke. Sådan. Det passer lidt bedre. Det er så en eller anden forholdsvis lille banan til, 4 på 74 kalorier. Og hvis jeg vælger en stor, så er det 90. Altså det er sådan, altså der er tilføjet nogle enheder ind imellem. Og det kan man faktisk gøre her også, så I kan selv vælge, at hvis I vil have en enhed, der hedder spiseske, altså en spiseske banan, så skriver I bare her, hvor mange gram den skal veje, og trykker gem. Så vil den enhed, så vil den fremgå her af den her drop-down. Så man kan godt lave sådan helt jordnær, altså en banan, en skive rugbrød og en nød eller sådan noget, ikke? Ja. Så gemmer man opskriften, og så ligger den så herude under opskrifter, og så kan den jo så tildeles til klienter her, hvor jeg så bare siger, at det er simpelthen lige ham der skal have den. Han skal have den uden ændringer. Hvis nu I lige ville redigere i den, inden jeg skulle have den, så kunne I godt tildele den med nogle ændringer, altså lige justere lidt op i kalorier, eller lidt ned i kalorier. Og helt lavpraktisk, så har jeg så inde i appen, så har jeg nogle opskrifter, der ligger herinde, med billedet først, og så kan jeg se her, ingredienser og fremgangsmåde, og så heroppe kan jeg så lige se næringsindholdene for det, hvordan det ser ud. Ja. Så kan man bygge træningsprogrammer. Det ikke, bruger I det? Ja, jeg laver udendørs træning. Altså så kan man sige, vi har nogle 100 øvelser, hvor vi har simpelthen været ude og optage nogle videoer, vi har lagt ind, som man kan bygge med. Der kan man optage sin egen, hvis man har lyst til at lægge ind, og vi vil også gerne udvide vores kartotek af øvelser, så det må jeg jo finde ud af, hvordan det er. Og så bygger man jo så et træningsprogram, der hedder udetræning, og så kan man give det er cardio, så det er lige et tag på den. Og så består udetræning så af nogle forskellige øvelser, som man kan sætte på her. Og så tilføjer man dem til programmet. Og så kan man så gå ind og skrive, at det er 3 gange 12, de skal gøre den her. Så behøver man egentlig ikke mere. 3 gange 11. Og så er der en her, den vi heller lige have i tid, så det bliver så 3 gange 45 sekunder. Så kan man skrive en lille note til det her, og husk opvarmning.
Og så, Anita, der var et eller andet ønske om, vi på et tidspunkt lavede, så man ikke er afhængig af de her sessioner. Yes. Ja, det skal jeg nok prøve at tænke på at få ind. Lige nu, hvis det er sådan et eller andet, så skal I simpelthen lægge nogle sessioner på det her. Fordi hver gang I lægger en på, så betyder det altså 10 sessioner. Det betyder, at I skal gennemføre det 10 gange. Så er der simpelthen 10 gange inde i appen, hvor man sådan åbner programmet. Og så, fordi så kan de taste ind, hvor mange kilo de løftede, og hvor mange gentagelser de tog inde i appen. Og den mulighed vil Anita gerne have pillet fra, fordi det godt kan være lidt mere jordnært til jer, at de skal bare vide, det er 3x10, og så behøver de ikke at vide mere. Så det skal jeg nok prøve at få kigget på også, at jeg fjerner det der, så I ikke skal forholde jer til det. Men lige nu, der virker det bare sådan. Og så er det bare lige sådan, det er. Yes. Se, så var der noget med at automatisere nogle ting. Det er sådan ret smart. I kan lave, når I får en ny kunde, der skal tabe sig, typisk. Jeg går ud fra, det er vel, jeg ved ikke, hvor mange procent af jeres kunder der er det, men det er de fleste. Så vil I gerne have noget, der hedder vægttab første uge. Og det vi gør her, det er, at vi bygger alle de ting, vi skal have ind i deres app den første uge. Jeg gider ikke at skrive en beskrivelse her, men jeg har et tag her, der hedder vægttab. Så går jeg ind her, og så siger jeg, at det allerførste, der skal ske, når jeg får en ny kunde, det er, at jeg vil skrive en besked til dem. Så jeg trykker besked. Og så får jeg beskedfelt her. Der står så hej. Og hvis I så bruger det ikon her, pilen her, eller lynen her, så kan I trykke klientfornavn. Det vil sige, at når jeg modtager den, så står der hej Allan, når den ryger ind i min app. Velkommen til mit forløb. Jeg har lige sendt et spørgeskema, du gerne må svare på. Så går du ind og tilføjer en handling, og så siger du, jamen jeg er ved at vælge et spørgeskema, og det skal så være det her spørgeskema, vægttab opstart. Så skriver I en besked bagefter, kunne du ikke lige, hvad ved jeg, et eller andet. Og så sender I en statusopdatering, første statusopdatering. Det kan være, at I lige sender den første kostplan, eller opskrift, eller et eller andet, så sender I det. Og måden I styrer på, hvordan eller hvornår de modtager det, det ligger i de her dage. Der står her, at når det starter ved tildeling, det vil sige, når I trykker tildeling til klient, så starter det her forløb. Så er dag 0, det står på det i her, dag 0 er valgt, så sker handlingen i det øjeblik, I trykker tildeling. Så får I dem, der står dag 0 på, så ryger de ud i appen med det samme. Så det vil sige, at det her den første besked og spørgeskema, det kunne jo være dag 0. Så sender I dem en besked dagen efter, så trykker I bare 1. Så er et tal, det er dagen efter. Og så kan I sætte klokkeslæt på det. Så hvis nu I siger, at jamen, I sender en besked og en statusopdatering, så vil I måske gøre det på samme tid, hvis det giver mening. Ja, og så kan I jo styre og skrive godmorgen, eller godaften, eller et eller andet, og i morgen sender jeg der lige, og så bare sørge for at tilpasse med dage og klokkeslæt. Og så når der ligger sådan en, skal jeg se, jeg har ikke, mangler lige noget her for at være færdig, ellers kan jeg ikke, hvor har jeg ikke udfyldt noget henne. Og det er den. Yes. Så ligger den jo herude, nu har jeg gemt den, så ligger den her som en vægttab første uge, det vil sige, at I får en ny kunde ind, så trykker I tildel til vedkommende her, bum, tildel uden ændringer, og så kører det, der er 0 i det øjeblik, I trykker tildel. I har faktisk også den mulighed, at når I inviterer en klient heroppe, skal I prøve at se her, så kan man sige, at det man skal, det er at taste et fornavn, og et efternavn, og en mail. Det er egentlig, det er sådan, det man skal. Så kan I godt sætte tags på klienten her, og I kan da lave et nyt tag her, hvis I har brug for det. Så går I herned og trykker næste. Her er det i næste, altså i step 2 af 3, der kan man tildele ting til klienten allerede ved oprettelse. Det betyder, at når de accepterer forløb fra jer inde i appen, helt lavpraktisk, så modtager de en mail, at Anita har inviteret til et forløb, download appen og kom i gang. Så går de ind i App Store, downloader appen, så opretter de sig derinde, og der skal de skrive deres mail, altså selvfølgelig den samme mail, som Anita har inviteret den på, ellers så kan det jo ikke snakke sammen. Og så skal de lave en adgangskode, og når de har gjort de to ting, så kommer de ind i appen,
og så er der sådan en pop-up, hvor der står, vil du acceptere et forløb med Anita? Hvis I så trykker ja, så er appen som udgangspunkt tom, så er der nogle menupunkter derinde, men ingen indhold. Med mindre I giver dem noget indhold her i step 2. Så det kan I jo selv vælge, om I gør her, eller om I bare gør det, når I kan se, at de ligger på listen over aktive klienter. Det kan man selv styre. Men hvis nu I havde bygget det der planlagte udsendelse, den ligger jo lige her nu, vægtag første uge, så kan I bare tildele den. Så har I jo beskederne og alt muligt andet, det er skrevet. Så skal I ikke forholde jer til andet. Så kan man sige, at den ting, I måske kunne gøre, det var at tildele en målsætning. Hvis I ved, det er sådan et vægttabsforløb her, så kunne I lige gå ind og sige, jamen jeg ved, jeg har snakket med ham, jeg ved, han vejer 100 og gerne vejer 80, og at vi skal være færdige med det til november. Så er I ligesom, så ligger målsætningen også derinde. Og så er der et step 2, det er så, at I kan tildele nogle ydelser og sende en faktura, hvis I vil det. Så det kan jo så være, at I har solgt 10 gange personlig træning for eksempel. Og det skal de overføre med bankoverførsel eller MobilePay. Så står oplysningerne hernede i fakturaen, fordi dem her er jo udfyldt op i højre menuen. Det kan også være, at I kører betaling på en eller anden måde gennem Dineo, eller hvad ved jeg. Så laver I bare en ordrebekræftelse, og I har ikke engang lyst til at sende en mail til kunden, selv der er I værd med. Men det, der så sker, det er, at de her 10 gange træning, de her ydelser, de bliver tilskrevet klienten, så når I booker ham ind, så tæller systemet selv ned. Og så sender man så invitationen med faktura, eller uden faktura, hvis ikke I har lyst til at bruge det her step. Det bestyrer man selv. Ja. Anne, må jeg hurtigt sige noget? Hvis det er klogt. Jeg tror, det er lidt klogt. Okay, så kom med. Det er bare i forhold til vores forretning. Jeg har for eksempel lavet en planlagt udsendelse, som hedder en Wellness 1, som går på 68 dage, hvor jeg simpelthen har bygget et helt system med beskeder, hvor de får beskeder om, at husk nu, vi kører 7-day challenge 9. og 23. hver måned, og husker du at få din væske, sende et spørgeskema ud, men med de her intervaller, sådan at de får enten en video med noget information, eller en besked, eller et spørgeskema, men at man sådan ligesom holder gryden i kog de første 2 måneder. Og så skal jeg har jo stadigvæk alt i Get Fit, jeg har alt i forhold til at køre tingene, men det styrer bare alt min opfølgning. Jeg har jo altid en plan med, at de kommer og bliver vejet igen, men beskederne kører bare af sig selv, og alt er GDPR-sikret, fordi det er derinde. Det er jeg kæmpe fan af. Altså det gør simpelthen, jeg glemmer ikke at følge op på nogen. Og fordi også de der røde flag, de kommer, så kan jeg også se, Lars han har ikke lige fået svaret. Han får lige 2 dage mere, men ellers så skal jeg lige have fat i ham. Så det der med, at folk ikke kommer ud af det, eller måske er kommet lidt skidt i gang, fordi de putter 2 spiseskefulder vand i de 2 skefulder shake mix. Så det der med, at vi får fuldt op sådan helt tæt, det er virkelig, det er kæmpe for mig. Altså jeg synes virkelig, man kan det hele derinde. Men det er også det, jeg synes, der er interessant, ikke? Fordi vi ved, at opfølgning det er det vigtigste i vores forretning. Vores arbejde starter først for alvor, når det er, kunden har sagt ja til at komme i gang. Ja. Og vi ved også, at det er der, at der er rigtig mange, der fejler. Ja. Så for mig der er systemet interessant, hvis det er, at jeg på en eller anden måde kan bruge det til min opfølgning, men det kommer jo ikke til at erstatte den personlige kontakt, ikke? Fordi jeg sidder sådan lidt og tænker, altså sige, nu er jeg jo også, for at sige, have en føler ude med, hvad der sker. Altså jeg ved sådan en som Javed, som jeg ved, du også har sat i kontakt med Allan, ikke? Altså han har arbejdet meget sammen med Coach Igniter og Kenneth, som laver nogle tilsvarende systemer, ikke? Og jeg ved ikke, om I har snakket sammen eller hvad, men så har jeg en, der hedder BeFit, ikke? Som jeg købte ind på Fald 500. Det er lidt det samme, og jeg har det bare sådan, jeg får ikke selv gået ind og kigge i de der systemer med alle de ting, der bliver tilsendt. Men hvis andre bruger, altså hvis de unge, jeg tror ikke min generation er dem, der følger mest med på sådan en app der, vi vil hen og snakke sammen. Men hvis det er det, de unge, de går efter, så kan der absolut se en fordel i, at man kan lave opfølgning i det, ikke? Men så tænker jeg bare, så skal det være noget, hvor vi kan standardisere det, så det er nemt for alle, og så kan det alligevel ikke erstatte, at man skal lære at lave en ordentlig personlig opfølgning. Overhovedet ikke, men det er jo også det, jeg siger. Men det sparer bare alle mine gule sedler og al den der tanke eller beskeder, jeg lægger til mig selv om, husk nu lige det, eller jeg skal have det i kalenderen. Fordi det kører automatisk. Så snart jeg er sat ind i gang, så har jeg allerede en rytme.
Og fuldstændig som Allan siger, det første jeg gør, når jeg står op om morgenen, det er at hoppe ind på startsiden, og så ligger der lige 3 eller 4 beskeder, jeg skal have svaret på. Enten så er det nogen, man lige skal have yderligere fat i, fordi det ikke kører, eller så skal man bare give en kæmpe optur til dem, hvor det bare spiller. Men det er en fed måde at holde sådan helt tæt kontakt på. Og så kan jeg bare se ideen i, når vi også får udvidet den der booking, at vi simpelthen har det hele i et system, for det synes jeg lige præcis er det smarte, hvis vi alle sammen vil være press-teamer, det er, at det er et sted, det er et system, der kan det hele til nogle mega gode penge, og det er fandme nemt at lære videre, synes jeg. Ja, altså det er virkelig der er. Og så synes jeg det der med, at loyalitetsbonuspointen, de ligger der. Vi skal ikke ind på et G-drev for at sende et link videre, eller give dem det med hjem i hånden, og så glemmer de det, så har vi det i et Excel-ark eller sådan noget. Det hele ligger der, fordi det hele er koblet på GDPR-mæssigt igen på den ene klient. Og så kan de gå ind og se, jamen nu optjente jeg 12 point sidst, hvor langt er jeg så fra at kan få udbetalt den her beta-hard, jeg gerne vil, eller hvad det måtte være. Men det der med, at du har både filen med selve loyalitetsbonusprogrammet, men du har også bloggen med, hvor mange point er det nu lige, jeg har. Fordi den bliver opdateret hver gang, man lige sidder med dem. Så jeg synes, det er men det sparer mig så meget tid, jeg kan slet ikke forklare det. Og det synes jeg, nu snakker jeg med Tove om det, jeg synes bare, det er bare billige penge, og fordi det giver os mere tid til at gå ud og finde kunder. Det er jo det handler om et eller andet sted. Så, men Tove, nu er du lige kastet ind fra sidelinjen. Hvad tænker du, når du ser sådan et system her? Jeg vil sige, jeg kan godt se en idé i det, men altså det jeg tror, hvis vi skal se på duplikationen i det, så tror jeg, det er vigtigt, at, og det tror jeg reelt også lidt, du allerede har taget beslutninger om, Anita, det skal være et system, at når man får et nyt medlem, som gerne vil være coach, at så lærer man lærer at bruge værktøjskassen, fordi den er skabt, så vi skal ikke selv ud og finde, for eksempel, jeg var inspireret af det der træning, men at man kan gå ind og sige, hey, er du interesseret i træning, så kan du gå derind og finde programmet, så du kan gå ud og lave Fit Challenge. Og ligesådan med opskrifter, så det er reelt at undervise i et system, som er sat op, lidt ligesom vores gamle arbejde hjemmefra system, Elin. Der var værktøjskassen jo også forberedt. Vi skulle bare selv en gang oversætte det til engelsk, eller til dansk, fra engelsk til dansk. Men der vidste vi også eksakt, hvad vi skulle gøre. Og for dem, der ikke er nørder, jeg er jo ikke en nørd, men jeg er praktikeren, at fortæl mig, hvad jeg skal gøre, og så kan jeg blive mega god. Og sådan tror jeg, der er rigtig mange, fordi vi har nogle gange snakket om, at ved mange ting i dag, der skal du jo nærmest være en nørd, for at du kan få succes i Herbalife, fordi der er så meget teknik, du skal lære at bruge, og mange af værktøjerne også koster. Hvis man begynder at lægge det sammen med hele værktøjskassen, så bliver den jo forholdsvis dyr, og det kan godt skræmme en ny. Men kan man vise dem det her system og sige, herinde der er alt, hvad du har brug for til at servicere dine kunder, så du ved, hvad du selv skal gøre. Og ligesom du siger, Anita, har du en, der popper op og siger, hey, det kunne godt være, at man lige skulle tage at snakke sammen, jamen så kan man putte det i sin kalender og sige, jeg skal lige give Sofie et kald. Og så synes jeg, det stærke det er, prøv at hvis vi kan få en hel masse med, jamen så er der nogen, der er gode til træning, der er nogen, der er gode til jump fitness for eksempel, der er nogen, der er gode til styrketræning, der er nogen, der er gode til kettlebell-træning, der er nogen, der er pisse gode til de der opskrifter. Men hvis vi så laver et tag, der hedder må deles, så ved Allan, at alle må dele det hele, så skal jeg ikke sidde og lave træningsprogrammer, jeg skal ikke sidde og lave opskrifter. Jo, selvfølgelig laver man noget, når man finder på noget nyt, men det der med, at vi så kan dele med hinanden, det giver os også bare mere tid. Så i stedet for, at vi kun er 3, der er på det her system, var vi nu 100, der var på det her system. Eller flere. Det kommer på sigt, når man ligesom har fundamentet. Det tror jeg også. Fordi noget, som vi har sat op, som nu her, hvor du har lavet et kæmpe forarbejde, de næste, der kommer på, de bliver begejstret. Og det er jo begejstringen, der gør, at man, ligesom jeg sagde til dig, jeg havde set det der opslag, får du tilbudt en ny mulighed, så skal du huske at sige ja, og så bagefter sige, så må jeg få lært at bruge det. Ja. Fordi lige nu, nej, jeg kan ikke bruge det her, og det vil også tage lige lidt tid, men hvis jeg kan gå ind og sige, hey, det første dag 0,
mail og spørgeskema. Det er bare at trykke på knappen, havde jeg nær sagt, ikke? Send, jamen så er jeg godt på vej, ikke? Og så oplever man selv en succes ved at bruge det, så at man, så bliver man også selv mere kreativ til at kan komme med idéer til at dele med andre. Hvor ensartet er I de ting, I spørger om i spørgeskemaer, statusopdateringer? Er det det samme for jer alle sammen, eller varierer det lidt? Vi ligger meget op ad Vi hinanden. ligger utroligt tæt op ad hinanden. Men jeg har så en kommentar i forhold til det der med, at alle skal kunne smide noget ind. Det synes jeg ikke ubetinget er nogen fordel. For det første, så tænker jeg, hvis der er 100 mennesker, der begynder at smide noget ind, som kan deles, så bliver det totalt uoverskueligt. Og det andet, det er, at jeg tænker, at der skal være en vis standard i forhold til, at vi begynder at sende det videre ud. Og når vi ser nogle gange på, hvad der bliver delt af opskrifter og ting og sager, så er de altså ikke lige sunde alle sammen. Så det er ikke, jeg synes ikke, det er noget, der bare skal smides ind af Gud og hver mand, og så kan man tage, hvad man har lyst til. Nu tænkte jeg også, altså os, der ligesom er lederne på det. Jo, Ja, men, altså det kan vi jo, det er vigtigt at sige, der er ikke noget, der bliver delt, anden vi gør det manuelt. Altså min udvikler gør det. Så vi skal vide... Vi er afhængige af, at du skal med ind over hver gang, der er noget, der skal deles. Ja, så tager vi det sådan lidt i nogle, altså når der bliver oprettet en ny, af jer Herbalife coaches, så skal vi jo ligesom vide, jamen hvem er jeg har det, der skal deles. Det er vi nødt til, for ellers er der noget GDPR-bøvl, vi kommer til at slås med. Det går simpelthen ikke andet, at jeg får ligesom... Men Allan, jeg har lige et spørgsmål. Lad os nu sige, at nu Tove, hun er jo faktisk, hun er i hele vores tråd, men hun er jo ikke sådan lige i team med Elin og jeg. Men nu vil jeg gerne dele noget med Tove. Hvis Tove så vælger at bruge den der 68-dages en, som jeg har lavet, fordi jeg skriver, må gerne deles, så kan hun vel stadigvæk gå ind og rette i den i hendes, mens min bare ser ud, som den gør i min. Ja. Er vi ikke enige om det? Jo, hun kan bare redigere den, så vi tildeler... Altså hvis du har lavet en eller anden 68-dages noget hernede i planlagte udsendelser, eller et eller andet schema, der ligger her, så flytter vi det over til Tove, og så går hun ind, og så redigerer hun lige det her. Så siger hun, det skal lige være mig, hedder det lige noget andet, og så går ind og redigerer i schemaet. Jeg vil godt lige have det der med os. Ja, lige præcis. Og så gemmer hun det. Jeg tænker, at så er skabelonen lavet, så kan man ligesom tilpasse det også. Det kan være, at der er nogle vendinger, jeg bruger, Tove, som du tænker, det lyder da helt tosset, så det vil jeg ikke have til at stå. Men så kan du rette til, men det er mere, så er det store hele lavet. Og så er der opskrifter, hvor igen man kan tagge på morgenmad, aftensmad, frokost. Men bare det der, vi sådan kan hjælpe hinanden i det store hele, der gør, at vi får mere tid til at gå ud og finde vores kunder. Det er i hvert fald det, jeg er totalt fan af. Jeg kan se fordelen i det, i specielt både i forhold til at holde styr på sine kunder, i forhold til opfølgning. Hvis det er et system, der er sat op af os som ledere, og har lagt de ting ind, der skal bruges, så når det er, vi lukker nye coaches ind, jamen så skal de egentlig bare gå ind og bruge systemet. Ja, de skal ikke ret i det. Hvad siger du, Tove? Ja, de skal ikke ret i det. Nej, det skal de ikke. Det er lige så vel, som vi har admin, og vi har redaktører, og vi har læsere, når vi snakker om vores andre breve, hvor vi samler vores materiale. Jo, men du kan jo ikke lave, når folk som coach får deres eget login, så kan du ikke gøre, at de overhovedet ikke kan gå ind og rette i det. Hvis de nu ikke vil skrive kære kunde, de vil skrive hej kunde, så tænker jeg, altså det er jo også den ene. Det er heller ikke nogen problemer i. Altså, det kan man gøre, ligesom man har lyst til. Ikke? Det er mere det der med, at alle har nogle idéer, så begynder man at læse en hel masse ind i systemet, ikke? Og lige pludselig så har man noget, der er totalt uoverskueligt. Prøv at jeg siger lige noget, fordi jeg tror, at det her mødelink, det lukker ned om 1 eller 2 minutter. Kan I se i chatten? Der har jeg lige lagt et nyt link. De der chat-ikon. Kan I se, at jeg har sat et link ind der, så kan vi lige hænge i 5 minutter mere. Og lige runde af. Nå, dernede. Chat-ikon. Chat-ikon. Ved siden af de der mennesker helt over til højre. Men hvad? Skal vi bare logge på den nu, Allan, eller hvad? Ja, så klikker jeg lige over på det, så lukker jeg ind herover. Det er det der oppe på den store skærm, som jeg deler med. Der sidder jeg oppe på et nyt møde. Så fortsætter vi lige snakken der. Nu kommer Elin. Ja. Så Elin er der. Anita er der. Hvis jeg har hoppet over, jeg venter på at blive lukket ind. Ja, I venter på at blive lukket ind. Ja. Jeg fik i hvert fald 2 af jer med, kan jeg se. Nu mangler vi lige Tove. Vi får... Ja, det håber jeg. Ellers så kan du tage det her link og sende til hende på en anden måde, Anita. Undskyld. Det var fordi, jeg lige havde muted mig. Sorry, jeg vil ikke have lyd på begge to. Anita, hvis ikke Tove kommer med på den her, kan du tage linket op i URL'en og kopiere og sende til Tove et eller andet sted, Messenger eller noget?
prøv lige at vente et øjeblik. Så kan jeg da bare sådan lige runde af herfra fra min side, fordi så kan være I så synes, det er jo så op til jer jo. Det var fint lige at få Tove med herind. Så har hun i hvert fald link nu. Ja, det er jo et eller andet Google lige indført, at de lukker ned efter en time, hvis ikke man skal til at betale alt muligt. Det er simpelthen blevet det for nære til. Jeg er fra Jylland, så det gør jeg simpelthen ikke. Jeg har det samme med Zoom. Det er det samme, Allan. Ja, jeg har heller ikke råd alt det, jeg skal lave for dig, Anita. Så jeg er begyndt at leve af vand og havregryn, efter jeg skal begynde at udvikle for dig. Så. Det er også nogle begrænsninger, når I skal snakke sammen, ikke? Jo, og det er egentlig rart nok jo. Det skal man jo endelig. Så normalt så er det ikke altid, jeg afslører det der med, at jeg kan sende et nyt link. Jo. Så siger jeg bare, at vi kan sgu ikke snakke mere. Nu er jeg simpelthen nødt til at slutte. Okay. Ej, Ja. Er vi ikke også igennem det? Jeg Jo, det er vi. Prøv at høre, jeg vil bare sige, og det, nu kan I jo så selv sige det til Tove, at fra Anita mødte min sælger Patrick, og så flyttede han hende over til mig, fordi at det ville hun gerne bruge, og så havde vi jo dialogen omkring den her tilpasning til Herbalife Coaches. Så har det jo været drevet meget af Anitas begejstring, og så mit ønske om at der kunne ske at være andre Herbalife-folk, der kunne bruge det her. Så derfor så har jeg jo lyttet lidt og gjort lidt rigeligt i forhold til, hvordan og hvorledes, og det er også derfor, jeg laver det her loyalitetsbonuspoint, for jeg ved, at jeg har en kunde i Anita, der gerne vil betale for at bruge det, og så håber jeg selvfølgelig, at der kan være flere. Ja. Og ligesom jeg har lyttet til Anita, så vil jeg selvfølgelig lytte til andre også, når I kommer med jeres input, altså hvordan får vi det her til virkelig at hjælpe jer med at gøre hverdagen nemmere. Det er jo det, som jeg har lykkes. Altså før Anita, der fandt jeg jo 5 personlige trænere, og gjorde dem lige så begejstret som Anita ved at gøre, hvad de sagde, og udvikle tingene. Og så er de jo begejstret, og der var de ligesom mine ambassadører over for andre trænere. Ligesom Anita jo sådan på en eller anden måde fungerer som en ambassadør, fordi hun er så begejstret for det. Ja. Og det er hun jo blevet, fordi jeg kan bare gøre, hvad hun siger, uanset hvor dyrt det så end er for mig. Men det håber jeg jo, det på en eller anden måde kan betale sig for mig en gang. Det er i hvert fald målet med det. Ja. Og det er derfor, vi er endt, hvor vi er, hvor Anita taler godt for det, og jeg prøver at rette ind efter, hvad jeres... Så nu kommer hun og hjælpe mig her. En bruger vil deltage Tove til at... Ja. Hej igen, Tove. Ja. Jeg manglede noget nørd her. Ja, men alle vi nørder, vi sad altså inde i mødet, vi kunne ikke hjælpe dig. Ja, ved du hvad, Tove, vi var egentlig også færdige, så jeg var ved at runde af ved bare sådan lige kort at sige, at vi er jo kommet hertil med det her system på grund af Anitas begejstring og mit ønske om at lave et system, som I vil kunne bruge. Jeg har jo gjort det samme med personlige trænere og andre brancher, fundet nogle få personer, og så egentlig bare gjort, hvad de sagde. Og så har de jo talt godt om mit system og hjulpet mig med at vækste. Og det er egentlig bare det samme, jeg har fedtet for Anita med her med nogle Herbalife-funktioner, i håbet om, at der var andre, der kunne se fidusen ved det. Og det vil jeg jo ikke stoppe med at gøre det Herbalife-venligt, hvis der er flere, der hopper på. Tværtimod. Det jeg tror, der til at ske, det er, at den begejstring, vi har for systemet og kan se mulighederne i det, det gør, at vi kan få rigtig mange på, men jeg tror bare ikke lige, det sker natten over. Men når vi ligesom siger, det er det her, vi bruger, ja, ligesom vi tager en kunde ad gangen, der tager vi en coach ad gangen og præsenterer for det, ved du hvad, så kan vi udbygge det. Fordi helt tilbage vores gamle arbejde hjemmefra system, hvor tingene var sat i struktur, så når folk startede op, jamen der skulle de bare plottes ind i systemet, og ved at vi underviste i det. Så var det ikke et spørgsmål om man skulle have det eller ej, det ville man hellere end gerne have. Lige præcis, og jeg er jo fuldstændig enig med dig, fordi Anita, jeg ved ikke, om hun nærmest synes, der skulle sidde 20 her, for det var en succes, hvor jeg sagde, jamen sidder vi 3, så er det fremragende, og er der en af jer, der nu også synes, det er en god idé, jamen så I siger, jamen det kan være, at som du siger, vi lader os lige bygge de der spørgeskemaer og statusoptælling, så de ligger herinde, jamen så kan det være, at det er vores næste fokuspunkt, og så bliver I lige en tand mere begejstret, og så kan det være, at vi sidder her 4 næste gang, og der måske er 2 af dem, der så har lyst til at bruge det. Så det er helt indforstået med, at det tager tid, og jeg bruger og tager de input, I nu kommer med, og så prøver vi på at skabe det, der fungerer, og så på et eller andet tidspunkt, så kan det være, der kommer lidt flere på, og det er helt okay. Altså, det er jeg helt med på. Jeg vil sige, jeg er selv så lidt nørdet. Jeg er slet ikke god til teknik i at skabe. Jeg kan godt komme med idéer og sige, det er sådan, vil jeg gerne have det, men jeg er simpelthen ikke i stand til
og man har måske heller ikke tålmodighed nok til at bruge tid nok på det. Så Nej, det behøver I virkelig heller ikke, for Anita har rigeligt med idéer, så det bliver super fint, hvis I andre kunne holde lidt igen. Hvis man kan få en færdig, hvad jeg kalder det, en værktøjskasse, hvor man kan gå ind og lære at bruge det, jo, når man så kan det, jo, så kommer, altså, jo, så har man selvfølgelig også idéerne, at det kunne jeg også tænke